Mine forældre, de flyttede hertil i 1962, så der var jeg 3 år gammel. Og i 1964, der startede jeg som fodboldspiller i Lillerød Fodboldklub ude på den gamle bane 4, hvor der var et rødt skur oppe i hjørnet, og så det var det. Og i den tid, der har jeg alle mine ungdomsår spillet her i Lillerød Fodboldklub, som det hedder. Og begyndte ret tidligt at være hjælpetræner, og så spillede jeg 130 førsteholdskampe på senior 1. Og så da Bassedrengen, som jeg kalder ham, han blev gammel nok til at starte med fodbold, så startede jeg som træner igen, og var 8 år i årgang 96. Og så har jeg igen holdt en lille pause, og så havde jeg årgang 99 i 2 år. Og nu har jeg så stoppet med dem her til nytår, og så synes jeg, så må det ske lidt andet. Og der er jeg så valgt at melde mig under fanen til Ung & Mælks formandsposten. Jeg vil gerne gøre noget for, at så mange som muligt får en følelse af, at AFK er min klub. Så vi er fælles om at have nogle tanker omkring, hvad det vil sige at være i Allerød Fodboldklub. Fordi i Allerød Fodboldklub, der skal vi være gode til at spille hinanden gode. Og vi skal, hver for sig er vi rigtig gode, men sammen, og kan vi nå langt. Og det er en af mine visioner, jeg gerne vil være med til at gå forrest i forhold til at prøve at samle klubben noget mere. Den helt store udfordring for Ung & Mælks afdelingen, det er helt klart at fastholde så mange som muligt, ikke mindst U17-drengene, U19-drengene, og så til når de kommer op og være unge senior. Det ser jeg som en af de helt store udfordringer. Og der har vi lagt en plan her for hele foråret, og mandagen det bliver samtræning. Samtlige af de her hold, jeg nævnte, de kommer til at samtræne herude på Allerød Idrætspark. Og der har vi gjort det sådan, at de ældste fra U19 kommer op og træner med førsteholdet. De ældste fra U17 kommer op og træner med de yngste fra U19. De skal være U19 efter sommerferien. Og U15 kommer op og træner sammen med de yngste fra U17, og de skal være U17 sammen efter sommerferien. Så vi ligesom forbereder de der svære overgange, der er ved at skulle op og spille U17 for første gang, 2 årgange sammen. Op og spille U19, op og spille senior. Og så er det helt sikkert også en stor udfordring i at trække gode trænerkræfter til, også til anden og tredje hold. Og der håber jeg meget, at vi kan få gang i nogle af vores mere erfarne spillere, måske nogle seniorspillere, der har lyst til at være træner, eller nogen, som går derude med en trænerdrøm i maven, og vil være med til at gøre noget for de her U17, U19. Også dem, der spiller på anden tredje hold. Det kan være, det er dem, der bliver fast i klubben. Jeg vil rigtig gerne prøve at få stablet et ungdomsråd på benene med de ældste årgange, både drenge og piger, at vi kunne samles for eksempel en gang om måneden. Jeg sad med ved bordet og snakkede med de her unge omkring, hvordan kunne de se vores fodboldklub AFK i 2015. Hvad er det for nogle gode ting, der er i 2015? Simpelthen for at få unge perspektivet ind i forhold til, hvad de lægger vægt på, der skal til for, at det er en god klub. Og så de også tænker, min AFK,